Hej, i dag så skal jeg fortælle jer, hvordan jeg laver de der heksehjulskanonslag. Jeg starter lige med at tage enden her. Altså bare lige sådan til at tage det papir væk. Og så fyrer lim i. Og så bare cirka 3. Sådan der. Åh nej, der var de ekstra med. Og så bare lige vente på det tørre. Nu kan jeg bare lige kæmpe. Og så skal du klemme krudtet her. Det er egentlig bare sådan til, at krudtet det gør, grund til at klemmer det, det er sådan til, at det brænder hurtigere. Og putter lim i herop, det er sådan til, at al luften ikke kan komme ud, eller alt det der skal brænde, det kan komme ud, så det springer. Og hvis man tager så god tid, så kan man hurtigt få lavet 200. Lad os gå ud og teste dem. Da-da, ikke hul i mine bukser. lad os prøve sådan en her. Det er den, vi lige har været på lavet. Klem krudtet. Og lim i toppen. Jeg skal tage en til, bare for sikkerhedens skyld. Jeg kunne høre, at det bare lyden af fløjtenværing. Du kunne høre det langt væk. Der er god smæk på. Jeg tog også lige nu med her. Det er nogen grund til, at der er røde stribe omkring. Det er, fordi jeg har gjort, der er en del mere tape på. De er nogle dage gamle, dem her. Vi kan lige prøve at fyre to af dem af, så ser vi, om der er forskel. Det kan vi selv bedømme med tape eller uden tape. Fordi jeg begynder at lade være med at putte tape på, fordi det bare spilder tape, fordi det er bare et bange, ikke? Altså, ja. Det er helt sygt. Der er god smag på. Vi tager et mere af dem der med tape på. Eller med ekstra tape på. Jeg håber, I kunne lide min lille, korte, rigtig dårlige video. Men jeg synes bare lige, I skulle have den. Så jeg ved, hvordan man laver dem her til nytår. Og hvis du lige kommer interesseret i at købe nogen, så skriv lige på direct.